Jeg er i gang med zippersweater fra Petit Knit, og skal til at strikke den her belægning, vi skal bruge til lynlåsen. Og vi skal starte i venstre side, og jeg ser bare tit tvivl om, hvad der er højre og venstre. Højre side er altid den side, som skal sidde på højre side af din krop. Så når vi skal starte med venstre belægning, så er det altså i denne her side, vi starter. Men nu vil jeg lige vende den her sweater om på vrangsiden, så at vi kan komme i gang med den her belægning. Nu har jeg lige vendt min sweater rundt til vrangsiden her, så venstre side er altså i den her side, som er den, der kommer til at sidde på venstre side af vores krop. Og så har jeg jo de her masker liggende her til hvile, som jeg lige skal have på pinden igen. Og så skal jeg altså sætte garn til i den side, der er væk fra åbningen. Så jeg starter i denne her side. Og finder lige min pind her. Og så strikker jeg lige en pind ret her. Og så vil jeg simpelthen bare gentage en pind vrang og en pind ret, det antal gange, man skal i min størrelse her, frem og tilbage på belægningen. Nu er jeg ved at være i mål med belægningen her i venstre side. Min sidste pind her er en pind, der bliver strikket ret. Så nu vil jeg lige bryde garnet. Sådan der. Og så skal jeg lige have de her masker til at hvile på et eller andet, mens jeg strikker belægning i den anden side. Og der har jeg bare fundet en ret tilfældig rundpind. Det behøver ikke at være den rigtige størrelse. Den skal bare lige holde mine masker, imens jeg strikker den højre side. Sådan der. Så går jeg herover, hvor jeg jo igen har hvilende masker, der lige skal samles op. Og i denne her side, der vil vi igen gerne have vores garnende væk fra åbningen, så der starter jeg altså med en vrangpind. Så jeg vender lige rundt her, så at den første pind, jeg strikker, er en vrang. Og herover der gentager jeg jo bare en pind vrang, en pind ret, præcis lige så mange gange, som jeg gjorde på den venstre side af belægningen. Nu er jeg færdig med højre side af min belægning, og nu skal jeg have strikket de her to belægninger sammen i bunden her. Jeg vil bare lige sige, at når vi refererer til vrangside og retside af den her belægning, så er det altså, hvad der bliver ret og vrangside på sweateren. Så denne her side, som jo hvor vi strikker ret, er altså vrangsiden af belægningen. Men nu skal jeg strikke dem her sammen, og jeg skal lige sikre mig, at der ikke er noget, der er snoet her. Og så strikker jeg vrang på højre side her på den belægning, jeg er i gang med. Og så tager jeg fat i denne her venstre side af belægningen og strikker det sammen her, sådan så at jeg kan lave bunden. Så har jeg det hele samlet på en pind. Tjek lige, at du ikke har fået snoet et eller andet, da du har fået samlet det her, inden at du strikker videre. Men nu vil jeg bare fortsætte her og strikke ret her på vrangsiden og vrang på retsiden i 3 cm og lukke af, og så skal vi have monteret den her belægning. Nu har jeg lige taget mig den frihed og hæfte ender på den her belægning, så at jeg ikke skal sy udenom dem nu her. Og så har jeg trådet en nål med en tråd mohair, som er den samme mohair, som jeg har brugt til min sweater. Og så skal vi altså have syet den her belægning fast. Og med sådan noget montering her, det kan jo altså godt koste et par forsøg at få til at sidde lige i skabet, men jeg skal gøre mit bedste for at få startet der så godt op som muligt.
Men det jeg gør, det er, at jeg lægger rib mod rib her, sørger for, at det flugter, og så lægger jeg min belægning, sådan så at kanten på belægningen flugter med kanten på min sweater. Og så kigger jeg herover og sørger for, at min belægning er foldet pænt ud. Og så kigger jeg lige på mine vrangmasker her. Og når vi kigger på dem, så er der jo både nogen, der ligesom sådan vender opad her, og nogen, der vender nedad. Og det er sådan set ikke vigtigt, om du syr i en række med nogen, der vender opad, eller nogen, der vender nedad. Det er bare en god idé lige at have for øje, om man syr i en række med nogen, der vender op eller ned, fordi så er det nemmere at holde overblikket i maskebilledet, når vi skal til at sy. Men jeg sørger lige for, at alt det her, det ligger pænt, og så kigger jeg lige på, hvad jeg har her ud for. Og der har jeg en række her med de her vrangbuer her, der peger opad. Så jeg går altså ind i den første her, og så går jeg ind i masken ved siden af herover på min belægning. Sådan der. Og så har jeg altså rækken nu, jeg skal sy i. Så nu går jeg bare ind i den bue, der er oppe over, som også peger opad. Syr igennem den, og igennem masken over den, jeg lige har syet i. Og så er det en god idé lige at holde fast på sin ende, sådan så at den ikke folder ind her, sådan der. Men jeg fortsætter simpelthen bare med at sy. I kan se, at jeg har lige været i denne her. Så går jeg ind i den opover, og igen i masken ved siden af. Og sådan syr jeg altså maske for maske hele vejen ned her. Og når jeg så lige har syet et lille stykke her, så tjekker jeg altså lige, om det kommer til at passe, om jeg har ramt den rigtige række herover at sy i, for at det her det ligger lige. Og så vil jeg altså sy nu hele vejen ned hertil, altså til hjørnet her. Og så for at være sikker på, at det hele kommer til at passe, så syr jeg heroverfra og hele vejen ned, og så slutter jeg med at sy fast hernede.